Velkommen. Jeg har bestilt bord. Hvad hedder de? Mikkelsen. Herr Mads Mikkelsen. Ved I ikke det? Menukort. Nej tak. Jeg skal bare have dagens menu. Så gerne. Ja, og lad det gå lidt tæpt. Så gerne. Hvor er tiden af? Nå ja, den er jo gået. Jeg undskylder. Dansk hedder det, jeg beklager, unge dame. Klær. Eller sandet. Nej tak, men du kan bringe mig regning, hvis du altså ved, hvad det er. Den kommer nu. Ja, det kan jeg sgu også gøre. Jeg har sgu aldrig mødt så dum en person. Hvordan fanden kan hun være tjener? Skide herregård. Nu kan det fandme være nok. Det her det er blevet for meget. Jeg gider ikke mere, jeg er smuttet. Og du kan rende mig. Hvad fanden griner du af? Det er skjult kamera.